Du er nu kommet til det step i din bestilling, hvor vi har brug for nogle oplysninger. Vi vil bede dig om at indtaste følgende. I feltet navn taster du dit navn, hvilket køn du er. Din alder vil vi også rigtig gerne kende. Når man rejser på skiferie, er det vigtigt at være godt forsikret, og vi anbefaler, at du tegner en afbestillingsforsikring. Den dækker i tilfælde af sygdom, inden man tager afsted med en lægeerklæring. Når man er afsted og står på ski, skal man ligeledes være dækket. Rejser man mere end to personer sammen, og man er en familie med samme bopæl, kan man med fordel bestille en års rejseforsikring for sin familie. Vi samarbejder med europæiske. Nede på rejsemålet skal du selvfølgelig stå på ski, og du mangler et liftkort. Det hjælper vi dig gerne med. Du vælger her, hvilket liftkort du kunne tænke dig. I det her tilfælde skal vi finde et voksenliftkort, og du vil gerne have det til at starte fra den 27. og 6 dage. Skiskole, så frem du har behov for det, findes der forskellige muligheder, som du ser her. Man vælger det, man har brug for. Skileje, det er meget forskelligt. Nogle har måske selv sine støvler og har bare brug for skiene, andre har brug for et komplet sæt. Der findes forskellige kategorier. Easy, det henvender sig til dig, der er nybegynder eller ikke har stået på ski i så mange år. Så har vi også en mellemski, der hedder Top. Og endelig findes der en VIP, som er den helt nye ski, mere kantet og kortere. I det her tilfælde vælger vi et easy sæt. Så frem person nummer 2 skal have præcis det samme som person nummer 1, kan du vælge at kopiere de her valg til den anden voksne. Det gør vi ved at trykke her. Det du nu gør, du trykker på voksen nummer 2. Her mangler vi nemlig at angive et navn. Ligeledes skal vi fortælle, om det er en kvinde eller en mand, og alderen. Afbestillingsforsikring er kopieret med over. Årsrejseforsikringen for en familie skal én person kun noteres for. Vi taster herfor ingen forsikring med Simone. Ellers passer det godt nok med liftkortet. Hun skal heller ikke på skiskole, men hun skal også bruge et sæt ski. Nu er vi kommet dertil, at barnet har nogle behov. Vi skal udfylde et navn. En alder, den kender vi. Afbestillingsforsikring skal han også have. Rejseforsikring, han er dækket på den, som Mads han valgte. Liftkort. Vi skal have et børneliftkort i 6 dage. Det vælger vi her. Skiskole. Han vil gerne en dag på skiskole, og det skal være den danske. Vi vælger den her. Og nogle ski, og nogle stave, og nogle støvler har Andreas også brug for. Dem vælger vi her. Du har nu gennemført alle tre personer. Andreas, Simone og Mads. Og du er nu klar til at trykke videre.